er ret trist, at jeg aldrig har været relevant. Så vi er nødt til at gøre noget ved det. Men hvordan? Du dræber dig selv, for eksempel. Okay. Okay. Ved hvad? Glem det. Bare fortæl mig, hvordan vi kan blive relevante. En idé vil være at lave videoer om alle de store YouTubere. Du ved, det er en ret god idé. Det gør vi. Vi gør det lige nu. Lige nu. Ja, det vil så ikke virke for dig, da du er lige med kraft. Fuck dig. Ja, i lige måde. Okay, så min kanal, den er ved at få meget færre visninger, end den plejede. Så først så prøvede jeg for mit hår, for at se om det virkede. Det virkede ikke. Nu har jeg dog fundet en helt ny måde at få visninger på. Jeg bliver ved med at vise min familie i mine videoer. Jeg gør det rent faktisk så meget, at mine videoer handler om min familie, og ikke om mig længere. Haha, smurt spæt. Kæft, hvor er mine fans irriterende. Ej, det er helt vildt. Jeg hader mine fans. Fuck dem. Okay, jeg skal lige fortælle jer en ting. Og det er, at det klip, I lige har set her, det er ikke rigtigt. Det er falsk. Jeg kunne aldrig finde på at sige det. Nogensinde. Fordi jeg er den mest ærlige YouTuber nogensinde. Jeg laver de bedste videoer. Og derfor, så har jeg aldrig nogensinde sagt det, jeg sagde i det klip. Vent. Altså, Hey, er vi stadig relevante? Nej, ikke rigtigt. Shit. Spørg Kasper. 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 Hej Emma. Spørg Kasper. Jeg har ikke noget interessant at sige.